Rice Krispie Treats. Det vi skal bruge, det er noget smør. Og så skal vi bruge en pose marshmallows, minus en, som jeg har spist. Så skal vi bruge nogle Rice Krispies. Og det er jo dem her, som tidligere er kendt for Piff Puff Puff. Men ja, det er jo lidt nemmere, når det er et navn, som er mere internationalt. Det er meget lette, så selvom jeg skriver 180 gram i opskriften, så fylder det måske mere, end man lige tror. Og så har jeg også valgt at komme 100 gram klikmix i, men det er altså op til dig, om du vælger det. Men lad os se at komme i gang. I kan se, at jeg starter med at smelte mit smør i min gryde her. Når smøret her smelter, så skal vi bare tilsætte vores marshmallows. Så dem kommer jeg bare op i, og så skal de bare have lov til at smelte med. Så bare lige sørg for at røre lidt i dem undervejs, så at de ikke brænder fast på bunden. Nu kan I se her, at vores masse er helt smeltet og helt ensartet. Og så skal vi bare tilsætte vores Rice Krispies, og i mit tilfælde tilsætter jeg selvfølgelig også det her klikmix. Og så hælder jeg det bare ned i. Og så skal vi ellers bare prøve at få rørt det hele sammen. Og det bliver jo sådan en her meget klistret masse. Men det kan sagtens lade sig gøre. Når din masse ser sådan her ud, så skal vi bare have den op i formen. Formen her har jeg gjort klar med et stykke bagepapir, som bare lige gør, at vi kan løfte barrene her op, når de har sat sig i køleskabet. Men jeg hiver lige fat i en dejskraber her. Så kommer jeg det ellers bare ned i min form. I kan se, at gryden bliver meget fedtet, men man kan sagtens bare komme noget vand i, helst varmt vand. Og så bare lade den stå i, ja, så længe man nu lige synes, fordi så opløses sukkeret ret hurtigt. Når det så lige har fået lov at stå et minut eller to, så kan man bare tage sine hænder, fordi så har overfladen lige sat sig lidt. Og så kan vi prøve at mase det ud i vores form her. Og bare sørg for at få det godt ud til hjørnerne. Jeg kan lige fortælle, mens jeg prøver at skubbe det her lidt ud, at hvis man nu undlader at komme slik i, så får man en fin sådan Rice Krispie masse her, som kan bruges til at forme. Og det synes jeg er ret smart, hvis nu man ikke er så interesseret i at have en massiv fondant eller marcipanklump, når man former skulpturer. Så kan man bare tage sådan en her, eller lave noget af det her, og så rulle det til en bold, eller hvad man lige skal bruge, og så kan man overtrække det med fondant eller marcipan bagefter. Så får man på den måde ikke en massiv klump, og fordi at det er måske ikke så spændende at spise en helt massiv marcipan eller fondant klump. Okay, nu kan I se det her, eller det kan I jo nok ikke se, men nu kan jeg fortælle jer, at det har sat sig en lille smule mere. Og så presser jeg det bare lige helt altså jævnt ud, og sørger for at få det godt ud til kanterne. Og sørg for at mase det godt sammen, så vi får en ret kompakt masse her, fordi at, det er altså ikke meningen, at vi skal have alt muligt luft i massen, ud over den luft, der er i det her Rice Krispies, så bare mase, det må vi meget gerne. Man kan sådan nærmest mærke, når den ligesom er så kompakt, som den kan være. Og så sætter jeg den ellers bare i køleskabet, men som jeg lige sagde, så kan du bare lade den stå her, hvis du er til at måske lige tage et viskestykke henover. Men afsted med den. Og når massen er sat, så skal vi bare lige have løsnet massen fra siderne af vores form, der hvor vi ikke har bagepapir. Og så kan du ellers bare tage den op af formen og vende den ud. Og så skal den bare skæres i passende stykker. Og jeg synes med den her position, at det passer meget fint at lave 16 stykker. Og for at få opskriften, så trykker du bare på linket under videoen. Og jeg kan fortælle jer, at det smager virkelig, virkelig godt, det her Rice Krispie Treats. Jeg havde dem med til sådan en sleepover tøseaften, og det var bare rigtig hyggeligt og en god lille snack at have med.